Lad os ganske kort prøve at se på, hvad vi havde fat i sidste gang, da vi snakkede om komplekse tal. Der fik vi introduceret den her størrelse i, som har egenskabet, at hvis man ganger i med sig selv, så får vi minus 1. Og det er en egenskab, som ikke ligger i, eller som ikke er til stede i de normale reelle tal, vi arbejder med. Med den her størrelse i, så er vi også i stand til at skrive tal på en ny form, nemlig det, vi kalder kartesisk form. Og det er så alle de komplekse tal. Og de komplekse tal, de har formen med en reel del a plus i gange en imaginær del b. Og ønsker man at tegne dem op i et koordinatsystem, så havde vi alle de reelle tal, dem vi er vant til. Jamen, de ligger hernede på x-aksen med 1, 2 og 3 og 0 og de negative tal herhenad. Mens alle de imaginære, de ligger op af y-aksen. Og så kan jeg så placere ting her. Så hvis vi har et komplekst tal, der hedder 3 plus 2i, så vil det ligge på den her plads i koordinatsystemet. Fordi vi går 3 hen ad x-aksen og 2 hen ad y-aksen, eller 3 hen ad den reelle akse og 2 op ad den imaginære akse. Ja, så langt så godt. Man kan også vælge at skrive tal, komplekse tal på en lidt anden måde, nemlig det vi kalder polarform, hvor vi angiver en vinkel og en afstand ud til tallet. Og vinklen det er i forhold til x-aksen, når vi går mod uret rundt, og den skal angives i radianer. Og så kan man skrive det komplekse tal heroppe på, eller det komplekse tal på den her form, der hedder r gange e opløftet i gange theta, som er vinklen heroppe. Og hvordan vi skal forstå den her e opløftet i gange theta, det er Eulers identitet, som siger, at det er lige med cosinus til den her vinkel theta plus i gange sinus til samme vinkel. Det prøvede vi også at udlede sidste gang ved at se på nogle telerækker af eksponentialfunktionen og sammenligne den med cosinus og sinus, når vi satte i gange theta ind i eksponentialfunktionen. Så hvis man vil gange komplekse tal med hinanden, så kan man forstå, hvad der sker sådan rent geometrisk. Jeg prøver lige at tegne det op her. Så hvis vi har en vinkel mellem to tal her, og vi ganger de to sammen, så havde vi en vinkel her og vinkel anden vinkel her, så den samlede. Nu skal jeg lige have tegnet det rigtigt op. Sådan der. Yes. Så retningen til produktet af de to tal, altså sæt 1 og sæt 2 i det her tilfælde, det bliver vinklen til det første tal, sæt 1, plus vinklen til det andet tal, sæt 2, som vi sætter i forlængelse af vinklen for sæt 1. Så derfor skal resultatet ligge i den her retning. Og hvor langt vi skal gå ud, jamen det afhænger af størrelsen af sæt 1 og sæt 2. Der ganger vi størrelserne sammen, og så finder vi ud af, hvor langt vi skal gå ud i den her retning. Så det er sådan, hvordan man kan forstå multiplikation af komplekse tal, som faktisk svarer til, at man både roterer noget og skalerer noget i det her komplekse koordinatsystem. Eller et Argand-diagram, som man også kalder, når man har både den her reelle og imaginære akse. Så en anden ting, der kan virke sådan lidt bagvendt med komplekse tal, det er, at de kan have flere rødder. Men lad os lige prøve at se på et eksempel her lidt bagvendt. Hvis vi tager tallet sæt 1, der er givet ved 1 plus kvadrat under 3 gange i, så kan vi tegne det tal op, det ligger her. Så har vi har sæt 1 i 0, vi har sæt 1 i 1, vi har sæt 1 i 2, og vi har sæt 1 i tredje. Det giver værdien herude. Og det har en værdi på lige præcis 8 plus 0 i. Så det er værdien herude. Så det er en måde at få den her værdi på. Så lad os se, om vi kan finde andre måder at gøre det på. Den linje, jeg har tegnet op her, det er sådan en form for spiral, som er givet ved sæt 1 opløftet et eller andet tal t, hvor den så bare langsomt bliver øget fra at være 0 til 1 til 2 til 3. Så kommer til at spole rundt på den her måde.
Jeg har også sat nogle værdier ind med 0,1, 0,2, 0,3 og så videre for at få den til at være pænt sammenhængende. Så har jeg lavet et tilsvarende stykke her, men hvor jeg i stedet for bruger tallet sæt 2, som har værdien minus 2. Så vi har sat 2 i 0 det her. Vi har sat 2 i første, altså det er lige præcis minus 1. Så ganger vi med minus 1 igen, eller med minus 2 igen, undskyld. Så har vi sat 2 i anden, som giver plus 4, og så ganger vi minus 2, og så ender vi også herude på minus 8. Og jeg fik vist lige skrevet forkert her. Det er selvfølgelig også minus 8, vi lægger ved herude. Så nu har jeg fundet to forskellige måder at ramme minus 8 på, når man tager tal og opløfter i tredje. Og jeg har faktisk en tredje måde her med sæt 3, hvor spiralerne kommer til at ligge tættere og tættere. Så nu har vi faktisk tre løsninger til den her ligning med, at minus 8 skal vi lige med sæt i tredje. Så der vil dukke flere rødder op til de her komplekse tal. Og så til sidst, så har jeg lige et eksempel på, hvordan man kan bruge logaritme og potensregneregler, hvor jeg har sat rigtig mange ting sammen i et udtryk her. Udgangspunktet er, at man skal beregne logaritmen af den brøk, der står herinde. Og der er flere ting, man kan forsimple på her, så lad os tage dem en af gangen. Det første, vi kan gøre noget ved, det er det, der står oppe i tælleren, hvor vi har en parentes opløftet i anden. Og den her i anden kan vi flytte ned på hver enkelt potens inde i, eller hver enkelt faktor inde i parentesen. Så a i tredje, det er en faktor, så den kan vi opløfte i anden. Det er det, der bliver hertil. Og b i femte kan vi også opløfte i anden. Så det udtrykker jeg hernede. Så kan vi bruge en regneregel, der siger, at k opløftet i m, og så er det hele opløftet i p. Det er det samme som k opløftet i m gange p. Det vil sige, at totallet kan jeg flytte ind i parentesen, og så gange på den eksisterende eksponent her. Så det bliver 3 gange 2 og 5 gange 2. Så det er det, vi får hernede. Så ganger vi de her stykker ud. Vi får a i 6. gange b i 10. delt med a i 5. gange b i 8. Og så kan a i 6. Blive forkortet med a i 5. Der står så bare a i 1. tilbage. Og b i 10. kan jeg gå ud med b i 8. så der står b i 2. tilbage. Så har vi a gange b i 2. Og så kan jeg bruge lidt logaritme og regneregler til at få forsimplet det her endnu mere. Eller i hvert fald for skiftet formen, så vi ikke har et produkt inde i logaritmen. Og den egenskab, vi bruger, det er, at hvis vi har to tal gange sammen, og vi så tager logaritmen af det, så kan vi dele den op til logaritmen af det første tal, plus logaritmen til det andet tal. Så det her gangetegn bliver til et plus, og så har vi to logaritmer. Og så b opløftet i anden, totallet her b i anden, kan vi flytte ned foran, og så ender vi med den her størrelse. Så man kan starte med udtrykket heroppe, og så kan vi forsimple det helt ned til det her sted.